for jer. Vi skal lige starte med klaptræet her. Og action. Velkommen. Man behøver sikkert starte med klaptræet, når man laver video for mig her. Men det er jo bare for sjov, skulle jeg gøre det, fordi nu ligger det derhenne. Når jeg er ude i byen og andre steder, så kan jeg jo ikke stå med et klaptræ med mig. Men det skal jeg måske også have. Yes, men jeg har lige set de der videoer igennem, hvor jeg har købt de der dungeon-spil. Og man kan altså ikke se meget. De her DJI-action-kameraer, det er altså ikke særlig godt til at optage på en skærm. Man kan i hvert fald ikke se teksten, det er sådan totalt udflydet. Så tænk på at lige lave en video med, og den her video splitter efter 20 minutter. Så jeg ved ikke, om jeg kan gøre den på under 20 minutter. Så det har jeg også prøvet på. Yes, men nu kan man da i hvert fald se noget. Altså når man optager sådan her, som jeg gør normalt på mine andre spil. Kan man i hvert fald se skærmen. Yes, men jeg har købt de her dungeon-spil. Yes, lyden er 30. Yes, jeg har købt alle de her fire dungeon-spil. Nej, det er så dungeons nummer 1. Det er så det er denne her. Og dungeons nummer, det er stadig nummer 1, men det er bare en efterfølger til 1. Den hedder The Dark Lord. Nu kan man da mindst se på skærmen, og så er der dungeons nummer 2. Og så er der dungeons nummer 3, det er købt. Men min plan var at købe dungeons nummer 2, var på Steam-tilbud for 5. Jeg kunne købe alle sammen her for 5,40 euro. Køb dungeons 2 complete. Der får man dungeons plus de der tre. Det var sådan min oprindelige plan. Og så tænkte jeg på at købe den der dungeons. Yes. Den kostede så. Men den kunne man også få i en dungeons gold til 5 euro. Den koster 3 euro. 2 euro ekstra kunne man købe. Dungeons gold. Så fik man så 3 udvidelsespakker. Så ved jeg ikke hvor lige på den der. Den var faktisk mere dyr end anden. Det er så for dem, for det er sådan en slags efterfølger for så for den første dungeons. Men det er den første dungeons her. Nummer 1. Der er 13 skærmbilleder. Jeg synes hvis jeg skal spille det her dungeons, så vil jeg godt prøve at få det for helt fra starten af, hvis jeg skal selvfølgelig spille Dungeons 3, men jeg kender ikke noget. Jeg har kender selvfølgelig godt navnet Dungeons. Der er også noget, der hedder Dragon og Dungeons. Det er sådan et gammelt fantasy brætspil med nogle kort og nogle figurer, der var enormt populære dengang jeg var teenager i slutningen af 80'erne eller starten af 80'erne. Det var et eller andet form for mærkeligt brætspil. Der lå også inde ved Nørreport station i, jeg ved ikke hvad den gade hedder, Købmagergade, der lå der sådan en butik nede i en kælder, som solgte noget dungeons-figurer og alt muligt. Der så man hver gang man gik forbi, der var masser af unge. Det var en eller anden form for brætspil, dungeons, med nogle figurer, de malede. Også nogle, jeg fik aldrig spillet selv. Men det her dungeons, den er fra 4. februar 2011. Den har jeg, og og til denne her er der, ja, The Dark Lord, det er sådan en for sig selv. Det her, det er en udvidelsespark til dungeons. Det indhold, det der skrift, det er super mikroskopisk, og man kan altså næsten ikke se det. Man kan altså i hvert fald bedre se det nu. Det er den her, der kræver grundspil dungeons. Og yes. Nu kan vi da i hvert fald, det er så en udvidelsespakke til den her dungeons nummer 1. Og hvad hedder udvidelsespakken? Den hedder Into the Dark DLC pack. Men det er jo noget oldgammelt. Det er ikke noget man spiller nu, men jeg synes bare det var så billigt, og nu vil jeg godt have det hele. Men den her Into the Dark, den det er den første DLC pack. For det game, jeg kan ikke overgå, jeg kan ikke nå at læse alt det her op, det vil tage mega lang tid challenge.
Wannabe Leaders. Hard Into the Dark is a new campaign make Flowerdale in which players have to deal with ever new waves of hordes. This pack also includes 10 new maps for the game mode Survival, Soul Survival Sandbox. Yes, der er nogle nye maps, så er der 20 nye ting, 10 nye maps. Kan jeg gå tilbage her? Og der er også det, så en map pack, Dungeons map pack. Den er fra 2000, det er til Dungeons 1. En masse forskellige maps. The second DLC pack for the critically acclaimed Evil Door game Dungeons delivers 50 new maps. Det er simpelthen 50 nye maps. Og så er der simpelthen den her Dungeons The Dark Lords. Det er exciting, men den er så fra september 2011. Den er hovedsageligt negativ. Exciting new futures including 4-player and multiplayer. Der er ikke nogen video til denne her. Men inden jeg går i gang, det er selvfølgelig Dungeons nummer 3 jeg skal spille, men inden jeg kender ikke det her. Yeah, Dungeons The Dark Lord Steam Special Edition contains 3 exclusive multiplayer maps. Det er sådan noget der. Dungeons The Dark Lord is the sequel to Dungeons. Yes, det er efterfølger til Dungeons. The game where the more evil you are, the better. There are a slew of exciting new, der er masser af nye futures, including 4-player multiplayer og 4. Deathmatch, der er now play, yes. Key futures, der er multiplayer, det virker nok ikke efter 10 år. Så er der entirely new, fully scripted and voices single player campaign. New dungeon settings, ice crystals, cave graphic, eller der er noget nyt der. Yes, og så er der simpelthen Dungeons 2. Den kunne man få i en sådan en bundle til 5,40 euro, den har jeg købt. Den består af Dungeons 2 og så de tre udvidelsespakker. Der er nok ikke mere end dem er der video på. Kan man så se. Kan man så se igen. Nu kan man da få se noget. Once upon a time there was a kingdom full of flowers and rainbows. Men det er bare video kører, så jeg ikke sidder ævler og ødelægger, og det var ikke så langt til 2 minutter. In which the absolute evil. Ja, så sidder jeg ævler der, så kan man ikke høre hvad de siger. Hvor Dungeons 2 skulle være god. Det skulle den. Det er nok der, jeg skal lære at spille spillet. Inden 3'eren. Etteren skal jeg nok ikke bruge sindssygt meget tid på, men der vil jeg godt kigge på etteren. Toeren skal jeg nok sådan spille rimelig lang tid, tror jeg. One day, the absolute evil decided to do something new, something quite monstrous. Go to the surface. Jeg har ikke prøvet at spille sådan nogle spil før, som det her. Jo, jeg har spillet World of Warcraft. Det er faktisk ret meget en del måneder. Det er jo så 10 år siden.
Dungeons 2. Out now. Jeg havde en konto der, jeg kan ikke huske, om jeg så har passwordet stadigvæk. Nå, nu er videoen færdig, nu skal jeg ikke sidde og kigge på en sort skærm. Det er så Dungeons 2. After years of lurching in the dungeons, after years of digging in the dirt, the time has come to take it to the next level. Build your dungeon. Jeg tror, det er mig, der styrer den hånd der. Og så bygger man sådan en fangekælder dungeon. Hvad tænker man, hvad man måler, formålet er, det er jo ikke, det er også det, man ikke rigtig forstår. Raise your army. Hvad formålet med spillet, hvad man skal gøre, og hvorfor, og sådan nogle ting. Så der vil jeg gerne bare prøve sig frem, og så. Stand your ground. Jeg tror, man styrer den der hånd der, man er sådan en gudehånd der. Man er den hånd der og kan flytte rundt på ting og... Dungeons 2. Men det er i hvert fald noget helt andet noget, end jeg har spillet før. Sat en video med, ellers der bare en var en minut og 40. Jamen, jeg tror, man er den hånd der, og så kan man flytte rundt på tingene, og Mr. Evil, you see now. Men det er sådan meget favorit. Når man ikke har spillet, det siger ikke ens så meget, sådan, hvad det sådan går ud på der. Altså man forstår, hvad er det, man kigger på. Jeg ved ikke sådan lige, hvad jeg godt kan spille for godt det er spillet der, men jeg kan ikke sådan se, hvad det går ud på. Fordi jeg kender ikke spillet og formålet, og hvordan man gør. Har vi med sanden lige en video mere på 1 minut og 18 minutter. Men nu kan man i hvert fald se noget på skærmen. De to sidste videoer.
Så er der screenshotene. Det er så Dungeons 2. Den er nok for gode anmeldelser. Men det er sådan meget favorit, så er der Dungeons 2 Complete Edition, så er der de der download packs. Dungeons 2 A Game of Winter, dette indhold kræver grundspillet Dungeons 2 på Steam. Det er fra 5. oktober 2000, når man satte den også. Peggy 16. Yes, man kan også lige læse, hvad det er om dette ånd indhold. Young Bertrand Snow of the Snowboards Gold Force Search is in the Major Game of Winter. Fortæller ikke. New Fractions. Der er nye fraktioner. New Task og Complete New Fools. New Subjects, Commands, 13 new units, including Zombies, new rooms, build 8 new rooms, like the Cemetery or Laboratory, new maps. Der er new maps, der er nyt, alt muligt. Altså Dungeons 2, det gamle download packs. Så. Men det gør det sikkert sjovere for mig at spille Dungeons 2, når jeg har alle download packs. Det er ikke sikkert, at jeg kan finde noget at spille det, men nu har jeg det. Og så har jeg prøvet det, så ved jeg, hvad Dungeons spil er for noget. Jamen, dem har jeg altså på min Steam nu. Men hvordan man spiller dem, det aner jeg ikke. Så er der det der den her. Udvidelsespakke. Dungeons 2 og Game of Winter. Så er der to andre. Den her er Chains of Dragons fra 6. august. Der er ikke nogen screenshots. Yes, den koster kun 0,6 euro. Yes, Futures, 3 Thrilling and Challenge, New Skirmish Scenarios. Jamen, jeg aner, jeg ved ikke, hvad Skirmish Scenario er for noget. 10, yes. Face Off Against New Enemies, such as Powerful. Der er nogle nye fjender, og der er noget andet. 10 timer, som jeg sikkert aldrig er nogen til at gøre det. Det er noget med nogle drager. Skirmish Mission. Jeg ved ikke, hvad en Skirmish Mission er for noget. Så er der den sidste, A Song of Sand and Fire, 10. september. Men det giver mig sikkert nogle flere muligheder, når jeg skal prøve at spille Dungeons 2. Yes, Futures, 3 hot new combat missions with a total about 10 hours of play. Yes. Så er der simpelthen, men det var så alle sammen, og så er der simpelthen Dungeons 3, den sidste nye. Jeg ved ikke, diskussioner, det er det her, man finder, nej, game updates.
fællesskab, håb, aktivitet.